der venter. Ja, ja, han kører. Bare lad det gå til. Benny, han klipper det selv. Men, og Benny, jeg synes, den er. Den har gået over til Muller. Onkel, det lyder sådan her. Den kommer nu. Nej, ja. Får lige også øvrigt en gang. Sådan lyder Onkel. Vi skal vugge ud og skal synge. Synge sammen med os. Bajer, sommerbajer, ja sommerbajer. Hvem er ham der bajer? Det er os. Det er os der. Er du klar? Jeg er klar. Er du klar? Super, tag nu. Kom lige ud. Vi kommer nu. Sommerbajer, ja sommerbajer. 100 bajer. Ja, bajer, bajer, bajer. Sommerbajer. Ja, sommerbajer. 100 bajer. Ja, bajer, bajer, bajer. Hvad med Smirnoff? Smirnoff med.